Prøv at rokke med den. Kan du ikke tage fat i den og hive den ud? Prøv at hive. Nej. Må jeg prøve at hive? Prøv at skubbe den frem. Prøv at få det tunge. Au! Ja, nu kan der ikke være mere lys. Hvad gør du ved den, Henrik? Jeg hæver lidt i den. Au, det gør det rigtig rundt. Kan du ikke selv se den ud nu? Den kan ikke, altså en drokkesand kan ikke være mere løs end det der. Jo, det kan være 1000 meter løs.